100.000 likes, Morten. 100.000 likes. Ja, yeah, fucking mange. Jeg er fucking glad for det, mand. Oh my lord, the Christian. Velkommen til denne speciale udgave af Kendte Blogger i Danmark. Som I sikkert har gættet fra titlen, har Mortens blog ramt de 100.000 likes på Facebook. Med al den succes, du har, Morten, burde du søges for rettighederne til Bubbybjørnene. Kan du ikke se det for dig? Men jeg vil nu skrue tiden tilbage. Så dem lysede drenge og piger. Find en skål popcorn frem. Og lad mig og Morten føre igennem portalen til toppen, som hans blog har nået. Hej, you på jer. Velkommen til min blog. Jo, tak som bider. Det, vi oplever på den her blog, er nok nogle retarderede videoer. Nå, okay, jamen det ser vi alle sammen meget frem til. Nu er kraftet med gået mega langt herude på Lars Tønd. Skidemark, mand. Har vejen til toppen ikke været nemt? Der sker jo en skid, og mit læber, det gør bare fucking ondt, mand. Og så rolig nu, Morten. Og jeg magter det ikke, vel? Fortæl dem, der har samlet her i dag, hvad du synes om din blog. Jeg føler i hvert fald, at de er rigtig gode, og folk kan godt lide dem. Det går lort til med Mortens blog. Åh, tag dig ikke af, Mads. Jeg synes, du er sej. Der er sikkert også masser af andre ting, du er god til. Jeg er rigtig god til at søge. Nå, okay. Jamen, jeg underretter lige dine forældre, så kan vi høre det sammen. Morten, han har tænkt at virkelig gøre noget med den der sangkarriere. Han tog det her med dog. Tog mig op til månen. Hvad synes I? Jo. Morten. Du er god til matematik. Jamen prøv at se, Morten, her skal jeg tørre din næse for dig. Bruger du forresten iPhone til at filme med? Nej, jeg bruger ikke en iPhone. Jeg bruger en Canon EOS 600D. Respekt, mand. Respekt til mig. Oh my god, jeg skal skide. Jamen tak for info. Se lige til, når du er tilbage igen. Done. Fuck, mit hår er grimt. Seriøst, tjek lige mit Mr. Bean hår ud, mand. Men hey, vi burde faktisk finde en pige til dig. Prøv da lige at tjekke hende derude. Hun er fandme lækker. Hej. Lad os hellere tage en tur i skoven, det elsker du jo også. Det fede ved naturen er, at det alt sammen det er grønt. Kan I høre det? Pip, pip. Det er pindsvin. Jeg tror, du bruger for meget tid i skoven, Morten. Tag hjem og se noget fjernsyn i stedet. Hannah Montana. Tap, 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 tap. Okay, hvad med en tur på stranden? Holy fuck, det er koldt. Jeg hader stranden. Fuck, det er kedeligt, mand. Vi kunne måske spille Uno. Nej, jeg gider sgu ikke spille Uno. Er du dum, eller hvad? Det er et hårdt liv, bare Morten. Men det må også være dit nye arbejde, der har givet dig stress for tiden. Det er nemlig rigtigt. Jeg er nemlig professionel. Legetøjsinstruktør noget. Det må være de burgers, du får i pauserne, der gør, at du beholder jobbet. Jeg elsker burger. Du har jo også en passion for hunde ved siden af. Kan vi ikke høre lidt mere om det? Det er nemlig rigtigt. I kan bare kalde mig for Morten Hundehoved. Okay, jeg tror bare, vi slutter den her. Det var alt mig og Morten havde for jer. Jeg håber, at Morten må nyde resten af hans store dag. Samt at I alle andre også må få en awesome aften. Morten, husk når jeg græder, når jeg siger farvel. Vis dem, hvordan det gøres. How to say goodbye. Oh, hi.